Bro, prøv lige kom her. Bro, prøv kom her. Hvad skal jeg? Jeg spiste noget virkelig dårligt i går. Vil du ikke lige prøve? Kom. Hvordan er det? Hvordan er det? Du er okay. Skal jeg prøve igen? Okay, jeg kan godt se. Jeg fik jo en i går. Prøv at lugte. Okay. Det er meget stor, ikke? Prøv at komme og lugte huset. Fik du fuldløg i går? Fuldløg? Ja, nej, jeg fik rødløg. Prøv at lugte. Okay. Ej, fuck, det er klart. Ej, det var mig. Huset, prøv at lugt. Lugt. Der er faktisk en cheeseburger. Kan du vide, om sådan en burger egentlig kan flyde? Det er for mig. Og på burger, hvad fik du ind at spise i går? Pizza. Pizza? Gør du det? Ja. Hallo, ved du, hvor flammen ligger her? Sådan nogenlunde? Jeg tror, det er over bag Bones. Den vej. Den anden vej. Det er derovre. Hey, prøv. Jeg lukker lige til min port. Ja. Ja, det var faktisk meget godt. Cool. Ja, jeg synes, yes, det er fint. Ej, fuck, den er nu, der får ikke kommet over.